Gjorde vi det? Yeah! Han havde alt. En smuk og rig kone. Ja! Udsigt til en flot karriere. For et par år siden kom du stormende ind i firmaet. Uden familie, uden fortid. Men der var noget, han havde glemt. Hvad sker der? Min far er død. Mifunes sidste sang. Det der ene kan du da ikke klare, kan? Ja, jeg har også en bror. Hvad er det her for noget? Du er kraftedeme, du har råd! Hvis ikke du kan færdes med dig! Liva Silander. Christen Jensen. Jeg har fået hemmelig nummer 3 gange. Jeg har ikke holdt på tyene, hva'? Jeg vil gerne bestille en taxa til klokken 1 i nat. Vil du ikke nok blive? Du er skruet helt forkert sammen i hovedet! Mifunes sidste sang. Instrueret af Søren Krag Jacobsen.